The adventure they'll all be talking about as long as the motion picture screen has the power to thrill. Broen over floden Kwai er en af de mest kendte krigsfilm, der er lavet. Værket havde premiere i 1957 og blev et verdensomspændende hit fra start. Romanen, filmen er bygget på, var udkommet 5 år før. Forfatteren, franskmanden Pierre Boulle, havde siddet som krigsfang hos de japanske besættelsestropper i fransk Indokina og havde brygget historien sammen af hans egne erfaringer med de japanske fangevogtere og med nogle af hans medfangers oplevelser, og så tilsat bogen elementær spænding. Filmen modtog 7 Oscars, blandt andet en for bedste film. Både bogen og filmen står som monumenter i den vestlige kulturhistorie. Men som altid overgår virkeligheden romankunstens verden. Jeg har rejst til Kanchanaburi i Thailand, hvor min tur rundt i det, der under 2. verdenskrig blev kendt som dødens jernbane, begynder. Her på Kanchanaburis kirkegård for de australske, hollandske og britiske krigsfanger, der arbejdede på jernbanen og døde af det, ligger gravstenene på millimeterlige rækker. Sprinklere smider kaskader af vand ud i solens stråler og sørger for, at græsset, der udgør det meste areal i det her åndehul midt i byen, er så græsgrønt, som kun græs kan være. En mindre her af gartnere ligger på knæ og fjerner minutiøst alle spor af ukrudt. Under de mange pæne gravsten og blomster ligger knoglerne af 6.982 unge eller yngre mænd. Alle ofre for et af de mest rå byggeprojekter, verden har set i nyere tid. En jernbanestrækning på kun 415 km krævede livet omkring 15.000 krigsfanger fra de allierede styrker og op mod 100.000 lokale tvangsudskrevne asiater fra landene omkring det, der dengang hed Siam. Der er aldrig kommet helt præcise tal på, hvor mange der omkom. Men lommeregneren giver et dødstal på 277 menneskeliv per kilometer jernbane, hvis jeg bruger de nævnte tal. Måske de japanske turister, der er her på kirkegården, mens jeg er til stede, også har haft gang i regnmaskinen. De ser alle sammen behørigt flove ud med deres bukkede nakker under solhattene. Hvis japanerne vil have detaljerne omkring deres bedste fædres grusomheder, kan de gå over på den anden side af gaden overfor kirkegården og besøge Museet for Dødens Jernbane. Der er gratis adgang ind i de mørke rum. The enemy forces at the fort of Singapore was forced to surrender to the Japanese forces in Malaya at 7:50. Singapore has fallen. Singapore has fallen. Japan kastede sig ind i 2. verdenskrig i december 1941. Det tog ikke kejserens tropper lang tid at erobre det meste af Sydøstasien. I 1942 besluttede de japanske generaler sig for at bygge en enkeltsporet jernbane mellem byerne Bangpong i Siam og byen Tanbiasayat i Burma. Begge byer var endestationer for et eksisterende jernbanenet. Problemet var, at de 415 km bestod af uvejsom jungle og bjerge. Gevinsten ved byggeriet var at kunne forsyne japanernes tropper i Burma og åbne op for erobringen af Indien fra den britiske kolonimagt. Britterne selv havde 40 år tidligere opgivet jernbaneprojektet netop på grund af det uvejsomme terræn. Men inspireret af byggerier som pyramiderne i Giza og hele det gamle Rom, som blev bygget af slaver, lod den opgående sols imperium alle konventioner omkring krigsfanger være ligegyldige papirer og fragtede tusindvis af dem til de to byer i de to lande. Byggeriet kunne begynde. Inde på Jernbanemuseet er der mørkt. Udstillingen er et traditionelt museum. Originale gravredskaber, sveller osv., lidt mannekinger iført slidte uniformer, fangernes kogegrej og en model over jernbanen, og så en biograf. A reporter cameraman with the Japanese army. His photographic records are the visual memory of the line. Det er rå billeder, der toner frem på lærredet. Den japanske filmfotograf har dokumenteret de umenneskelige forhold, fangerne levede under. Det er måske ikke meningen med hans billeder, at de for eftertiden skulle vise japanernes overgreb. Men det gør de. Mange af mændene på de ridsede sort-hvid billeder går rundt som omvandrende skeletter. Iført selvlavede lindeklæder eller lovkortet stykker bommelstoffer vader de ind og ud af filmstrimlen. Som fotograf er det en stor oplevelse at se billederne. At konstatere mit fags historiske betydning, der rækker generationer frem
og som her med uomtvistelig sikkerhed dokumenterer et kapitel i verdenshistorien, som er vigtig i al sin grusomhed. Den japanske fotografs billeder er ekstremt voldsomme og overgår med deres uhygge Hollywoods udlægning af begivenhederne. Skildret i filmen om broen, som nøgteren hed bro nummer 277 på japanernes tegninger. I alt blev 60.000 allierede krigsfanger tvunget til at arbejde på projektet. Oveni var der et sted mellem 180.000 og en kvart million asiater beskæftiget med at gøre de japanske ingeniørtegninger og opmålinger til virkelighed. Maden alle fik bestod af ris og tørrede grøntsager, meget lidt af begge dele. Et af de værste steder undervejs, der skulle lægge skinner, var det fangerne døbte Hellfire Pass. Hellfire Pass ligger 80 km fra Kanchanaburi. Man kan tage en bus, men når historien handler om dødens jernbane, er det oplagt at tage toget. Og dermed krydse floden, der før 1960 hed Mekong, men nu bliver kaldt Kwai. Toget kører over den oprindelige jernbanebro. Nogle gange oplever man pudsigheder i livet, som ikke giver meget mening. Ude foran den skagensgule togstation i Kanchanaburi bliver der mødt af drabelige dinosaurer, nidkært klippet ud af buske, der bryder de små pletter af græs. På væggen til højre for billetkontoret hænger en timetabel med ankomst og afgangstider. Toget til Namtok, som er så langt som dødens jernbane går til nu om dage, afgår præcis kl. 5.57 næste morgen. Billetkontoret åbner først præcis kl. 6. Det må siges at være dårlig timing. Og manden bag lugen nægter mig at sælge en billet til næste morgens tog. Han insisterer på, at jeg skal købe den på dagen. Så næste morgen går jeg i mørke gader, fyldt med huller og biske hunde, der både gør og snærer, og som noget helt pussy alle har t-shirt på, altså hundene, og ankommer 20 minutter i 5 på stationen. Der er ikke et øje, indtil en byld på en bænk rører på sig, og en auberginefarvet munk dukker op med søvn i øjnene. Har koldt. Der sker ingenting. Klokken bliver 6, og billetlugen åbner med en svær tag bag glasset, og jeg investerer små 17 kroner som rejsehjemmel til Namtok. Men det er lidt bekymrende, at der ikke er flere rejsende på perronen. Klokken 6.25 ankommer toget. Vognene ligner noget fra japanernes tid. Alle vinduer står åbne. Der ankommer to passagerer mere. Og en lille bar længere nede af perronen lukker dørene op, så jeg også kan proviantere til turen, der ifølge køreplanen burde tage 2 timer og 23 minutter. Måske det med vilje, det der med forsinkelsen. For da toget efter 6-7 minutter nærmer sig floden Kwai, har det første spæde morgengry indfundet sig i øst og kaster en blød lilla farve op i himlen, der spejler sig i det blanke vand, der løber under stålet, monteret af allierede krigsfanger tilbage i 1943. Broen blev under krigen bombet af både amerikanerne og englænderne. Det var her verdens allerførste smartbomb skulle have været anvendt af det amerikanske luftvåben. Men vejret var dårligt, og missionen blev opgivet. Under verdenskrigen var der 2 broer. En af 3, og den jeg lige kørte over, i stål. Det lykkedes at ødelægge begge broer for luften et par gange, men japanerne fik den hurtigt repareret. Først i juni 1945 lykkedes det Royal Air Force definitivt at ødelægge broen, nok til den ikke blev genopbygget før efter krigens afslutning. I dag er de dele af broen, der er originalen, nem at kende. Det er de sektioner, der har buet spænd. Det er ikke noget eksprestog, det her. Ingen af vinduerne kan lukkes, og morgenluften er iskold. Der er kun 2 andre i togvognen, jeg sidder i. De hårde, gulmalede træbænke lægger ikke op til at tage sig en lur. Landskabet er jævnt kedeligt her i starten. Nu sker der lidt. En flod.
lidt templer i nogle grotter af højdepunkterne. Turen til Nam Tok tager næsten 3 timer. Jeg er blevet så gennemkold, at jeg må drikke 3 kopper skoldhed te og stå i solen ude på vejen foran stationen i 20 minutter, før jeg kan bevæge mig op i byen for at finde en bus resten af vejen til Hellfire Pass. Da jeg ankommer, kan jeg konstatere, at skinnerne for længst er fjernet, og hele området omkring Hellfire Pass er militærets ejendom. Der står vagter ved porten, men de virker ikke seriøse. Der er en fantastisk udsigt over Quai Noi-dalen fra Hellfire Pass Memorial, som jeg nu befinder mig på. En asfaltvej slynger sig gennem dalen over mod bjergene i baggrunden. Grøn er den fremtrædende farve, der dominerer øjet, i form af enorme træer både i forgrunden, nede i dalen og på bjergene over på den anden side. En trætrappe fører ned til selve Hellfire Passet. Der, hvor der engang lå skinner, er der nu lavet en 4 kilometer lang sti for de besøgende. Welcome to the Hellfire Pass Memorial Museum. This site, which includes a 4 kilometer walking trail along the original railway bed. Før du får lov at gå ind på museet, skal du se og høre en 4 minutter lang introduktion om mindesmærket. Og det er vel meget godt, så folk forstår, hvad det hele handler om. Passet fik sit navn af krigsfangerne, der i 12 uger måtte knokle i døgndrift for at få sprængt en passage gennem klipperne og med håndkraft få fjernet de enorme mængder af sten. 69 mennesker blev tæsket til døde i de 12 uger af de japanske og koreanske vagter, når de syntes, der ikke blev arbejdet igennem. På museet, som mere fungerer som en forberedelse til selve passet, en slags meditativ oplevelse, er der en stor model, man kan se op fra. Modellen er en oplevelse i sig selv og giver et svar på navnet. I museumsalens mørke glimter bål, hvor mænd knokler løs i det blafrende lys. Forestillingen om, at dette er helvede ligger lige for. Og det var et helvede for de tusindvis af fanger og tvangsudskrevne asiater i 1943. Man skal have ordentligt fodtøj på nede i selve passet. Stenene bider og er løse. Du kan låne en trådløs elektronisk guide med på turen. Eller du kan lade være og bare prøve at indtage historien om menneskets grusomhed og viljen til overlevelse i stilhed. Flere steder undervejs har familie til krigsfangerne sat engelske og australske flag op på klippevæggene. Og der er masser af den røde valmueblomst, som symboliserer faldende i alle krige nu om dagen. Valmuen var den første plante, der blomstrede på slagmarkerne i Flandern under 1. verdenskrig. Og soldaterne i skyttegravene mente, at blomstens stærke røde farve skyldtes deres dræbte kammeraters blod. The Hellfire Pass Memorial Museum is dedicated to the ancient laborers and allied prisoners of war who suffered and died building the Burma-Thailand Railway. We ask you to remember them and to respect this place. Jernbanen blev nedlagt efter krigen. Først fjernede englænderne skinner og sviller i Burma. Senere blev resten af den, helt ned til Nam Tok, flyttet til et andet baneprojekt. I dag snakker man om at bygge en ny forbindelse mellem Thailand og Burma. Men det har man gjort de sidste 50 år. På vej tilbage til Kanchanaburi med bus, kan efter et par dage på og med dødens jernbane konstatere, at virkeligheden var uendelig meget værre end Hollywoods storslåede epos i Technicolor og CinemaScope. Men filmen fik som sagt 7 Oscars. Også en for bedste manuskript, som gik til bogens forfatter Pierre Boulle. Han har formået til dato at holde den korteste takketale nogensinde ved Oscaruddelingen. Han fattede ikke et ord af alt det engelske og sagde derfor blot merci. Måske han også var lidt flov over at modtage en statuette for et manus, han aldrig havde skrevet. I virkeligheden var det 2 amerikanere, Carl Foreman og Michael Wilson, der havde skrevet filmen. Men de løb ind i den kolde krigs kontante kommunistforskrækkelse og var blevet sortlistet i Hollywood op til premieren, fordi de var venstreorienterede. Sådan er virkeligheden i Hollywood.